fodbold. Han var dernede i sidste sæson i den tredje bedste række hos Ingolstadt, hvor han lavede 13 kasser. Det var fra en position længst nu til Gift Links. Og trots med problemer. Mulighed til igen. Prøv at se den her, det er et godt indlæg af Gift Links. Med fuld appel, men det der, det er en kæmpe drop. Forskoler heller ikke helt for den ordentlige væk. Og så nogle fejl, de bliver straffet. Hvor det godt, jeg lige fik meldt ham op i optakten, og så laver han den her. Bruger lidt til Bakis, masser af plads igen, centralt til Bakis, og masser af plads at spille, hvor det ikke er slet ikke sagt, det vil sige for OB, og så er der oceaner af plads, hvor han bare stille og roligt kan sparke den her ind. De var advaret OB, nu blev de straffet, og det er også fortjent, de startede den her kamp klart ved. Sikke en klub, det er nærmest rugby derinde. Forlænget BECH, Magnlyn, TOBIAS BECH øger til 2-0. Der kan man jo sige, at det er hvem der ligger derinde, der selvfølgelig skal følge med TOBIAS BECH. En god aflevering ind til Bunde, BECH er med. TOBIAS BECH ind i banen til venstre benet. Gå ind og tage udfordringen. En mod en. Og så bakker han bare i flat. Roach. Og ting her. Hængende på sig. Christian Sørensen over mod bagerste område. Reducering. Viborg. Så kommer den. Flot angreb. Roach på Christian Sørensen. Chip indlægget ind over Jesper Hansen. Og så kommer der altså...